Rhododendron azurica, en dværgrhododendron med violetblå blomster fra midten af maj. Helt dækket af violetblå blomster er den. Den har en bred tæt vækst, meget små blade. De nye blade er blågrå. Planten bliver i løbet af 10 år ca. 60 cm høj. Dværgrhododendron anvendes som forgrund i solbedsbedene, i stedebenene eller i gårdhaver. Også yderst velegnet til krukker. Placer den i fuld sol eller i halvskygge. Men husk, som alle andre rhododendron, plant den i spagnumblandet jord.